Et af de værktøjer, vi har udviklet, som kan støtte dit arbejde som mentor og arbejdet med elevens sprogbrug, det er det, vi kalder en visuel ordbog. Rigtig mange kan have brug for at knytte billeder og tekst på modersmålet sammen med, hvad vi siger på dansk. Den unge nyankommen er i fuld gang med at øge eller udvide sit forståelsesordforråd. Og her kan mentor bakke op, fordi det er træningen i hverdagskonteksten og i dialogen til hverdag, som er gavnlig. Det er derfor vigtigt, at man sætter den unge i flere forskellige kommunikationssituationer. Vores sprogbrug varierer alt afhængig af, hvem vi taler til. Vi har hvem og hvad og hvilken rolle vi kommunikerer til. Hvem går på, er det en vi kender, er det en vi er tryg ved, eller er det en ukendt person vi skal tale til. Så hvis du prøver at forestille dig, det er en du ikke kender, så er du måske mere forhippet på at sige det korrekt, hvorimod en du er tryg ved, så tør du at folde dig ud på en helt anden måde. Så er der hvad vi taler om, fordi indholdet er ikke ligegyldigt. Det kan være et svært stof eller et nemt stof. Igen er det jo ensbetydende med, om man har det ordforråd, der knytter sig til samtalen. Igen er det her vigtigt, at man som mentor går ind og bakker op om, at vi taler om noget, vi kender og vi er trygge ved, og vi har masser af ord, vi kan sætte på. Det er også vigtigt at kigge på, hvilken rolle kommunikationen indtager. Er det på skrift eller er det tale? Og igen er det vigtigt, at man som mentor kan hjælpe den nyankomne unge med at afprøve, danne hypoteser og lege med sproget.